Hold nu optager den. Gør noget. Altså ikke med dig. Det her er Nico. And she's Boxy. Hun har fået dobbelthæng. Hvad var du klam, mand? Hun er herre ulækker, og så er hun bøsse. Du skal ikke kende mig. Hvorfor er du bøsse, ikke? Hun er sådan herre gay, ikke? Hun rører ved mig! Nej, men Nico... Det er Disney. Vi kender os lidt. Vi keder os lidt. Vi keder os lidt. Sig, vi keder os. Vi keder os. Og hun Jeg har aldrig haft det så kedeligt i hele mit liv. Ikke så meget kedeligt. Hende der, hun er kedelig. Jeg er ikke kedelig. Du er kedelig. Du lugter. Du ligner Jeg får lov at holde den her. My name is Boxy. You're trolling. And I'm like, I'm not trolling. I am Boxy, you see. Nå, men vi sidder og keder os lidt, så vi er sådan lidt, hvorfor ikke bare lave en videoblog? For det vil alle jo gerne se på, fordi alle vil gerne se på mig. Film mig! Se, det lyser ud af mit hoved. Nu har han klorie. Holy Jeg er light. prinsessen Nico fra Azkaban. Det er et meget hyggeligt sted at være. Vi får så dårlig idé. Det er allerede til 1 minut, det her. Kan du huske vores 20 minutters challenge, som er nødt til at korte ned? Jeg tror, vi er nødt til at korte lidt rundt i det der. Kort? Nej, det kan vi ikke. Jeg cutter i lortet, som jeg vil. Fordi jeg kan være... Hvorfor filmer du mig? Det her det er Nico, ikke? Og hun er sådan her grim, ikke? Og hun er sådan bøsset, ikke? Og hun er sådan også på sin blog, ikke? Og nu er hun sådan bøsset, ikke? Hun har fået sådan en blog, ikke? Og den hedder sådan... crazyskicks.dk. Det vil jeg gerne smøre. Hey, skal vi ikke... Au, skal vi ikke... Min pizzabrød. Det er godt, Marias pizzabrød, de er lige til at svise. Men skal vi ikke putte noget i dem først? Skal vi komme til patte op, eller hvad? Det ved jeg ikke. Det lyder ragusten, og det er mig, der kan lide gudo, ikke? Gutter. Gudo. Gutter. Hvad laver du, venter? Hvor er du bare ulækker og sindsforvirret? Ja. Fuck det her. Far. Holy shit, dude. Hun har et eller andet spal på sit værelse. Jeg synes, at vi skal finde dit værelse, så alle kan se de rigtige. Okay, værsgo, det kan du gøre. Nu skal I se, det her er Nikos værelse, ikke? Og det er sådan herre humor, det er fordi, jeg sad over til Nico, ikke? Inden jeg spidse, ikke? Fordi Nico, hun er sådan herreklam, ikke? Og jeg var sådan lidt, jeg keder mig sgu egentlig ret meget derhjemme, for der kan ikke skide at lave, ikke? Jeg kan ikke se noget, det er nok. Gud, kan jeg så se noget, bøsserøv? Og det var sådan herrekedelig, ikke? Og så var det sådan lidt, lad os nu tage hjem til Nico, ikke? Og Nico, hun er sådan en heste, ikke? Og hun kan man sådan ikke rigtig se nu, ikke? Så sådan, hun er blomster, ikke? Og der er sådan en rigtig bøsset blomster, ikke? Og så Nico, hun tegner. Og så tegner hun sådan nogle bøsser, ikke? Og de er sådan Hardcore. og hun vil alligevel ikke tegne mig, den er ice. Men da du går boner på, ikke? Jeg kan huske det her. Det kan jeg godt huske. Og hun har ikke en neglefil, har hun vel? Neglefil? Og hun har en neglefil. Nej, det var ikke en neglefil. Så har jeg ikke. I am not trolling! Are you Boxy? No. I see! I am your father. Fuck dig. Mit hår, det så var sådan her dårligt i dag. Film mit hår. Det er sådan her dårligt, altså sådan spændende, ikke? Fordi sådan, det kan man ikke se på grund af lys, men det er sådan bøssespændende, ikke? Og sådan her bøsse, ikke? Og sådan, og det er sådan til Medico, ikke? Men jeg var sådan lidt, nej, det er for lille til Medico, jeg bliver fail, fordi spændende det er helt forkert, men de skal sådan, nej, og de var sådan, og jeg var sådan, nej, og så jeg bliver fail. Kan jeg mærke hendes frustration? Nej, ikke det. Nu får jeg aldrig den der igen. Hvor er den sød. Har du sjovt mig? Jeg savner min Det er sød, jeg er så kvælden! Se på den. Jeg synes, den er sød. Se, den er sød. Mr. Muffin. Mr. Muffin laver også blog. My name is Boxy. Mr. Muffin. Det er hardcore dyresex, det. Hvor er det bare ulækker, altså.
Det er så jav i sådan noget, hva'? Var du bare ulækker? Det stiller måske også Hong Ej, for det er fandme et klamt par, ikke? Du skulle have set Oras face, dengang hun så de billeder, jeg har gemt. Hong Ice. Har du gemt noget Den Ice? Nej. Den Nord? Jeg tror, nej, jamen jeg har alt muligt mærkeligt. Også den og ice og alt muligt. Jeg har bare ikke fået lagt det ind. Læg det ind. Men hvor har du lagt det ind? Sådan en pornotelefon. Gå væk! Jeg kan ikke rette mig for. Nej, mit spænde sidder helt heroppe. Om det her spænde, det er pink, ikke? Det kan ikke, det her. Hvor falder... Der er kamera. Nej, det er ikke kamera. Pink spænde, ikke? Kameraet, men sådan der. Underlig kamera. Det er sådan males. Det er sådan males rødt, ikke? Og sådan... Hvor mange guaner til SVS, Nico, bare! Kom så der nu! Hvor mange dage er der så til SVS, hva'? Hold den her. Der er 7 dage! Og til SVS, ikke? Så skal jeg bare gå rundt og flaske kok til alle mennesker. Jeg skal have hvide støvler på. Tænk på den eneste, der ser det her. Det kommer til at se det, det er Odo. Det er Odo, der er sådan her. Hej, Odo! Odo var sådan her. Det er Odo. Så døde hun af AIDS. Det er godt at kende Odo. Jeg kunne også bare snakke om Maria Blowjob, og så sende det til hende. Og så vil hun være... Du kan også bare spamme det til alle dem, vi kender bare sådan, se, det er til jer. Det er vores allerførste videoblog, jeg har om en videoblog. Hvordan blogger man overhovedet? Det ved jeg faktisk. Er det ikke, som om man snakker om ting eller noget? Hvad man har lavet? Hvad har vi lavet? Et pizza. Vi har kørt i bil, ikke? Ja. Så har vi... Så har vi gået og trukket vejret og blinket. Jeg har været på toilettet. Skal I nok på toilettet? Kan være at kigge på mig. Og vi har også... Hun har set anime. Og jeg har set resten af Se færdig. Woo! OK. Det er dejligt. Jeg har været på 4chan. 4chan. Boxy. My name is Boxy. Jeg kan egentlig faktisk godt lide mit tøj i dag. Helt det. Og så har jeg sådan en hvidt her, ikke? Det er bare nemmere at se heroppe fra. Er det ikke bare pænt? Jeg er bare så lækker i dag. Kamera. Jeg kan ikke ramme der. Sådan der. Kameraet elsker mig. For helvede. Jeg skal lære at blogge ordentligt. Det er også det, folk går efter. Folk er bare sådan lidt, se på min pæne blog. Ja. My name is... Hvor jeg har det på hovedet. Boxy. Vi er gået til en hest, ikke? Og så er vi sådan lidt, oh my god, en hest. Sidste gang du gjorde det, var du ved at blive rendt ned. Jeg var bange. De var efter mig. Jeg er faktisk blevet rendt ned af den hest. Den store. Den er død nu, men fuck det. Store hest. Ah. Det er sådan en klam porno. Det er sådan så crazy kunne se. Men hun smører sin kiks. Farvel, Oro. Ej, der. I kan. Nå. Det er ikke Bobcat, det der. Det er Bittemis. Hey, inden vi slukker, skal vi så ikke lige filme os, der laver telefonvis med Crazy? Den er ved 8 minutter lang, så skal det tage under 1 minut. Okay. Jeg ringer, jeg tager lige, hvordan er det nu, man sætter, falsk, du ved, visnummer skjult over. Hun slår helt. Men hun kan jo, hun står ikke i en blog, hun har ikke Facebook. Hvordan er det? Er du klar? Du er med på, det er du? Hun skulle aldrig have slettet den der fucking Facebook. Hvad var det nu, vi skulle? Spørg mig også bare en skiks. Sig noget. Hej. Må vi godt have lov at smøre? Jeg kan ikke. Jeg kan bare hænge. Nej, du lader på. Prøv igen. Kan du så ikke holde den her, så ringer jeg? Fint. Det er vi gode til. Okay, hvor crazy er det på?
Har du overvejet bare at gøre sådan her? Nej, det har jeg ikke. Se. Kan jeg sgu ikke hente et nummer? Jeg kan det ikke, jeg skal bare se. Ja. Nå. Okay. Nej. Så kan du tage den her. Tag den crazy, det er meget vigtigt. Må vi godt smøre din kiks? Det går. Hvad sagde du til det? Hvad? Crazy. Jeg skal lige se, hvor langt den er blevet. Crazy, hvis du nogensinde ser det her. Du ved godt, den er blevet for lang til, vi kan lægge den ud nogle steder. Okay, fint nok. Crazy, hvis du nogensinde ser det her. Så vil jeg rigtig gerne smøre din kiks. Jeg elsker også dig. Det er sådan halvhjertet, det her. Det er Sådan også bruger man. Yeah! Åh, du bøsset. I know. Vi finder stadig lidt den ud. Okay.